Så den her øvelse skal vi arbejde med mobiliteten af nakken. Så forestil dig scenen fra Lady og Vagabonden, hvor de skubber kødboller over til hinanden. Så i første øvelse så skubber vi sådan kødbollen væk fra dig selv. For at få lidt ekstra på, så kan vi også tage kæberne med. Og du tager bare sådan 10 stykker, og så den anden vej. Og bare lave nogle ordentlige grimasser, så det måske ser lidt dumt ud, men det er lige meget. Yes, så 10 styk hver side. Så skal vi have fat i siden af den bagsiden af nakken her, sådan på den skrå del. Så der skal vi have, så tager vi fat i den ene hånd og skubber den over siden. Og i den side, hvor du har en fri hånd, der peger, der tager du det hoved over. Den skal ikke ud sådan her, men bare lige ned og hælde vand ud af ørerne. Og her er det igen vigtigt, at du bruger vejrtrækningen og virkelig prøver at få skuldrene godt ned. Og det er virkelig, nogle gange kommer der ikke et ordentligt stræk her på, og der er det virkelig vigtigt at bruge vejrtrækningen til at slappe af i skuldrene, til at slappe af i nakken. Og den anden side. Og der kan være stor forskel på siderne her. Og så laver vi et stræk også til bagsiden af nakken, hvor vi den her gang lidt mere dynamisk, som så hedder hovedet ned foran. Trækker vejret ind på midten. Og kommer ud i den her gode stræk her. Du finder selv ud af, om du skal herud eller her, eller der, hvor der lige er mest. Til hver side. Der hvor den er værst, for eksempel herovre i min højre side, der bliver du lige i 10 sekunder, når vi slutter af med den her. Og når vi så er lige for at få afviklet alle de her stræk, så laver vi bare lige sådan en til sidst, hvor vi lige 10 gange til hver side. Lige får lidt blod ud til nakke og halsmuskulaturen her. 8, 9,